Hej, er video også en del af din fremtidige markedsføring, så er her 5 gode råd til, hvordan du kommer i gang nemt, hurtigt og billigt. Tip nummer 1. Brug det udstyr, du har i forvejen. Jeg står og optager denne her video på min smartphone, og har du endelig lidt penge på lommen, du gerne vil bruge, så brug dem på en god ekstern mikrofon, eller på lidt lys, eller på et stativ til din smartphone. Tip nummer 2. Gør det enkelt. Ha' et enkelt budskab og en klar målgruppe i tankerne, når du afleverer dit budskab. Del eventuelt din tekst op i små bidder, lav en disposition og aflever dem en efter en, og så styk dem sammen i redigeringsprocessen til sidst, ligesom jeg har gjort med det her for eksempel. Tip nummer 3. Øvelse gør mester. Ingen er perfekt til det her fra starten af, og det tager lang tid at lære at aflevere et godt og klart budskab på en overbevisende måde foran kamera. Så øv dig. Del eventuelt din træning op i 2 sessioner. Den første session, der øver du din tekst, så du kan den udenad. Og i næste omgang, når du kan din tekst og har den på ryggraden, så begynd at arbejde med din udtryk, med din mimik, med dine arme og dine bevægelser foran kameraet. Og få det til at sidde i skabet, så får du også et godt resultat til sidst. Så er vi nået til tip nummer 4. Stjæl fra andre. Ja, du hørte rigtigt. Se hvad andre laver af video, se hvad der fungerer og hvad der ikke fungerer, og gør det samme. Og til sidst, tip nummer 5. Vær dig selv. Medmindre du er en sur gammel nisse, så sørg for at fyre den af. Du er ikke Anthony Robbins eller Oprah Winfrey, og det skal du heller ikke være. Du skal være dig selv. Du skal være naturlig foran kameraet, så bare fyr den af. Tag eventuelt en god ven med bag kameraet. Det giver altid en god feedback og en masse grin, og det kan man se på videoen, når det har været sjov og ballade omkring det. Hvis du kunne bruge de her tips til noget, så abonner på mit nyhedsbrev, så vil jeg løbende sende dig nye videoer om, hvordan du styrker din forretning med dine egne videoer.